Forestil dig en lejr fyldt med oliespace og sjov. Den er god nok, så kom ud i den svenske skov. Jeg starter med at ankomme i 6 minibusser. Jeg turen den er lang med rigtig ømme røvmuskler. Dog det hele er det værd, når du endelig er kommet frem. For nu sættes der gang i ugens spændende program. Hver dag har et tema en god aftensleg. Jeg lige bortset fra om med dag, ja den er mindre sej. Men på lejren byder det mindst på en hel masse lyd. Ude i skoven byder det på svensk orientering. Når du er kommet i mod, så er du helt gennemblød. Men bagefter træning, så er der masse slikspisning. Dog det hele falder sammen, når du skal på madhold. Når det skal, kan du håbe på en leder så iskold. Samtidig med buffeten er kontroversiel. For couscous og havregryn, ja, det smager lidt specielt. Så konklusionen er, hvis du aldrig har været til en lejr før, hvad fuck har du så gang i? Det er sjovt, det er lejre. Det er fedt, det er lejre. Det er bedst, det er lejre. Det er lejre. Det er sjovt, det er lejre. Det er fedt, det er lejre. Det er bedst, det er lejre. Det er lejre. På lejr skal du først en tankeliste. Og hør mig, denne liste er ikke helt som du tror. Du tænker sikkert, det er ikke så meget at fikse. Men nu skal jeg fortælle dig, hvad du skal have ombord. Jeg snakker løbesko, løbetøj, rækker kompas. For sygestrykning passer med pakke i din taske. Vaskekroner til slik, det er dit yndlingsleder. Og sovepus ligger under dig, så det hele bliver lidt federe. Tandbørste, tandpasta, håndklæder, shampoo, ja, badetøj, normalt tøj, mobildata til eget forbrug. Kortspil, fodbold, underholdning, ja, det gavner. Og husk en tabertrøje til de folk, der er minus aura. Minus aura. Min aura. Min aura. Aura. Det er sjovt, det er lejre. Det er fedt, det er lejre. Det er bedst, det er lejre. Det er lejre. Det er sjovt, det er lejre. Det er fedt, det er lejre. Det er bedst, det er lejre. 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 Det er lejre.